Ja. Mute call. Man sidder faktisk det samme sted. Mikkel, det er ikke det samme sted. Oh, them motherfuckers, they be standing around. Looking like motherfucking sons of bitches. Hello, hi, hello. Yes. Er der noget hernede? Nej. Er der noget hernede? Nej. Skal jeg prøve at kigge ind? Så! Han er der endnu. Hvad er det? Man kan kraftedeme også lys! Det vidste jeg ikke! Ej, hvor ulækkert, mand! Fuck, han er smadret! I've been lighting on your asses. I've been lighting them asses. I've been looking at you. Oh. I've been looking at you, motherfucker. Oh, jeg spiller guitar! Nu må Bamsen godt lige fuck af! Hvorfor fuck er det en klovn, der kommer flyvende? Hvor fanden er bamserne? You're the ugliest motherfucking bitches I've fucking seen in this fucking life. You ugly and fat, and you ugly and chicken, and you just butt ugly. Så! Han er der endnu. Okay. Fuck, hun er skummel! Fuck, hun har en big ass large ass! Og så har hun den der kage der. For fanden der er han? Hey, what up, fat ass? Get the fuck in i! Shit, det var tæt på det der! Eller hvad? Okay, vi tager den ned nu. Nej, det gør vi ikke, vi tog den på igen. Er den også med? Det er sgu da Reven Mikkel! Hej med dig! What the fuck, det er en T-Rex! Hej! Fuck, det er fedt, at Pinocchio er med. Fuck, det var bare masken. Og den der lille Pinocchio der. Prøv at se, hvordan den smiler. Hvad fanden kravler du der? Hold op med det. Der er jo ikke nogen. Der er en. Og der står han og spiller guitar. Og der er han igen. Fuck, han er varm. What the fuck, hvad sker der? Fuck, hvor creepy. Hold nu kæft, Mikkel. Nej, den der kæde hænger. Men lidt tryk på ting. Hold. Kan man stadigvæk trykke på hans næse? Der sker ikke skid. Er han også efter en? Hold den kørende, fælde Mikkel. Hold den kørende. Hold. Der er to. Så. Nej, der er hun igen. Det er den sødeste af dem. Hun kommer med kage til en. What the fuck? Har han trusser på, den store fede bamse? Han står derude. Vi skal lige have lidt party. Sådan. Den forsvandt igen. Jeg skal lige trække den her op inden at... Jeg gider ikke mere. Fuck, jeg får seriøst ondt i hovedet af det her.